Men i dag der er vi jo så heldige, at det vi skal være med i, det er et dansktopshow, hvor vi faktisk ikke skal have noget udstyr med, fordi det hele det er der. Så det eneste vi skal have med, det er en CD, hvor der ligger musik og korstemmer, og så synger vi egentlig bare ordentligt det. Så det er jo rigtig dejligt nemt. Jamen, nu skal vi til Hovedgård og hente vores datter. Hun er fri fra skole her kl. 10 minutter i 2. Og så skal hun med til Nyborg, hvor hun skal over og passe sig over hos sin mormor. Sige, at vi er kørt fra Hovedgård nu og er snart på motorvejen. Okay. Hej. Altså, jeg glæder mig altid til, til når vi skal ud og optræde, fordi at, det er rart at komme ud og ligesom at underholde og møde nogle nye mennesker. Og så i aften, der skal vi så også være sammen med nogle af de andre kunstnere, så det bliver rigtig hyggeligt. Melanie? Er du vågen? Er du vågen? Vi er der snart, skat. Ja. Vi er snart ved mormor. Jeg ved godt, du er sulten, men du får garanteret også noget at spise. Slik? Det er jeg også ret sikker. Ej, ikke slik. Du skal have noget ordentligt, det ved du godt. Kan du have det godt nu? Vi ses i morgen, ikke? Så må hygge dig sammen med mormor. Nej, jeg kysser ikke fremme derinde. Det er godt glemt. Hvor er du kedelig. Vi ses. Vi har faktisk lige udsendt en ny single, som vi lige skal være helt sikre på, at vi også kan til urpremieren. For det er første gang, vi skal optræde med den live, så Det der med tekster. ja, der er sådan et tekstproblem indimellem. Ja, selvom vi har stået og sunget i et studie op til flere gange, så når det lige pludselig er ude i et, og der er publikum på, og man bliver revet med af stemningen og sådan, så kan man så godt glemme en tekst. Regn og blæst og dårligt vejr. Mørket ændrer på humøret. Depressionen, den er nær. Hej. Så går vi den anden vej rundt. Ja, det er jo det jo. Hej. Ja. Nå, så kan vi være her. Ja, det kan Jamen altså, vi kommer altid for sent, det ved jeg godt. Sådan det. Goddag. Ja. Vi får lov at lukke valget for en gang skyld. Nå, I er ude at rejse. Ja, det må man sige. Vi har jo sunget den hele vejen herover. Katten, der er ude af. Det begynder at hjælpe på det. Kan vi andre også. Ja, det er forhåbentlig. Du får lige en knasker. Jeg har taget skiftetøj med. Du er ligesom at høre Uffe Ellemann. Ja, det er jo det. Nej, det er altså godt. Ja, den. Den er rigtig god. Vil du smage? Kan I høre, hvad jeg siger nu? Velkommen igen her til Radio Joys støttekoncert. Vi skal til det, vi nu egentlig er kommet her for at høre en masse dejlig musik. Og nu har vi jo siddet og spist noget lækkert mad, så kan jeg vide, om ikke også træben, det trænger til at få en lille sving om ind imellem. Så skal vi have os en sang eller to.
Lige så kærlig som jeg elsker. Har du følt jeg så forbi dig? Kære undskyld, jeg var blind. Du var altid i mit sind. Du var altid... Op til kan vi godt tænke på hende, men når vi er på, så glemmer vi det helt. Hej skat. Det er nok mere i morgen, vi tænker meget på hende. Altså når vi ligesom har... Jeg synes i hvert fald, det er underligt at vågne op et eller andet sted, og så hun ikke er der. Det har det ikke så godt. Kan du have det rigtig godt, så vi ses i morgen? Vi ses, ikke? Sov godt. Hej hej. Hils mormor. Og hils mormor, ikke? Okay, hej hej. Vi kender hinanden så godt, så vi har et meget stort samspil. Altså, vi kan næsten se på hinanden, hvad den anden har tænkt sig at gøre om et halvt minut. Bare ved at lave blikket på en bestemt måde, eller gøre et eller andet, så fanger vi det. Så der kan man sige, der forsøger vi at leve op til navnet, der hedder Tybjørn, ikke? Altså 2 bliver til 1. Det skulle også helst afspejle på scenen. Du bliver lige nødt til at være mine øjne, for jeg kan ikke rigtig se. Nej, men det er jo mere foran. Og jeg har et eller andet kunsthår, der sidder ned foran. Jeg tror helt klart, det er noget, der binder os tættere sammen. Og som giver os noget, som mange andre måske ikke har. Og det gør det, at når Melanie engang hun vokser op og flyver fra reden, jamen så har vi stadigvæk noget at gå op i. Og ikke kun Melanie, vel? Så har vi vores musik, som vi kan leve videre med. Vi kender hinanden så godt, så vi har et meget stort samspil. Altså, vi kan næsten se på hinanden, hvad den anden har tænkt sig at gøre om et halvt minut. Bare ved at lave blikket på en bestemt måde, eller gøre et eller andet, så fanger vi det. Så der kan man sige, der forsøger vi at leve op til navnet, der hedder Tybjørn, ikke? Altså 2 bliver til 1. Vi skal danse hele dagen lang. Rejs du væk med mig.